Velkommen til Statens Avissamling. Her i magasinet i Skyby, der gemmer vi samtlige danske aviser. Der er nogle af dem, der er i stort format. Så er der også nogle, der er i lidt mindre format. Den ældste avis, vi har, er fra 1658. Tysker. Så har vi en dansk fra 1668. Så har vi gratisavisen fra i går. Men man kunne også få gratisaviser i bussen i 1887. Det er jo ikke alle aviser, der er lige opfindsomme med titlen. Her på Bro, der er lidt kvikkere. Så har vi de norske intelligenssedler, så ingen yderligere kommentarer der. Og nu er vi i kolonitiden, så har vi selvfølgelig også aviser fra Vestindien. Den danske vestindianer, som den hedder internt. I den kuriøse afdeling har vi Nordisk Ægteskabstidende, der beviser, at dating-scenen også var levende i 1883. De fleste af de her aviser kan I få lov at se på vores læsersal her i Skyby. Glædelig jul.